Altså AV18 kommer til at handle rigtig meget om tæer. Vi kalder kollektionen Tartan Riot, fordi vi arbejder med skotsktern i forskellige farvenuancer. Hvor vi ligesom har den gule punkede fra 80'erne, der er en bløde og hvide udgave, der er noget mere, sådan mere mørke kirsebærfarvet Bordeaux. Også i sådan en fed tern, hvor ideen ligesom er, at man bruger det på mange forskellige måder. Jeg er også ret inspireret af Working Girl-filmen med Melanie Griffith, fordi den er jo totalt sjov, og fra, da jeg var ung, men der er noget cool i dag med den måde, hun bærer tøjet på, den måde, hun har de der alt for store gummisko på, ankelstrømper og brugen af checks. Hun har jo checks på hele tiden, og trenchcoats, silkeskjorter. Så er det helt klart sådan en muse for den her kollektion. Så hende kommer vi til at opleve på en ny fortolket måde. Men man vil helt klart sidde og tænke, når man ser showet, ej, den havde jeg med lille, eller den havde jeg 80'erne, eller den har man set sin mor gå i, hvis man er ung. Ikke? Så jeg har prøvet at arbejde med at fortolke ternen, både hvor den bliver plisseret, og den bliver både brugt som suiting og som overtøj og i forskellige vægte. Jeg er så heldig, at jeg har fået lov at lave nogle af dem, hvor de er bæredygtige. Det er jo en meget vigtig del af vores rejse nu, at vi ligesom, fordi vi har, vores historie er jo, at det kommer fra at remixe gamle tøj. Det er sådan, vi startede, derfor vi hedder Designs Remix. Men den her gang har jeg ligesom også haft mulighed for at lave noget, den rigtige kollektion, bæredygtig. Så det kommer også til at fylde meget. Det er simpelthen så skægt, fordi det er jo sådan reality-stjerner også, ikke? Og det er jo, og det har også været Rihanna og sådan noget, det er jo super cool. Og vi har haft rigtig meget på Kendall og Gigi, som jo er nogle ekstremt smukke personligheder. Så vi bliver bare pavestolte, når de gør det samme Remix. Det er så sjovt. Så går det jo amok på sociale medier og alle mulige forgreninger af, hvem der reposter og alt det der. Det er så sjovt. Vi havde jo en meget stor ære for lov at låne Cirkelbroen. Og det var jo simpelthen så cool, det der med, at det havde regnet hele sommeren. Og så har vi valgt at lave show udenfor. Og det var simpelthen, det bare det der med, at det var tørvejr, og vi ankommer, og det er gråt, og det er sådan lidt, shit, man holder det her vand, ikke? Altså, går det? Og så gik det hele bare. Altså, vi havde en sur cyklist, og Jacob fik lidt ballade, men virkelig, virkelig stolt, at det var overstået, det show, fordi det var sådan et meget Københavns sted, hvor vi kunne se alle vores spektakulære bygninger, og ligesom sådan sat pressen i sådan nogle halvmåneder, så vi kunne kigge ud på vandet, og den sorte diamant, og børsen, og det var sådan et stolt øjeblik, ja.